Mit navn er Rasmus Vestland Knudsen, og jeg er 20 år gammel og kommer fra Viborg. Til daglig der arbejder jeg på Grundfos i BD, som er en af de hemmeligste steder. Godmorgen, Rasmus. Godmorgen. Er kaffen klar? Nej, det har jeg ikke lige fået noget endnu. Her er jeg i gang med at tage min uddannelse som elektronikfagtekniker. Altså BD, det står for Business Development, og er en bygning her i Grundfos-koncernen, som er fuldstændig lukket. Fordi det er her udviklingen af nye produkter, det kommer. Vi har tavshedspligt. Vi må ikke røbe noget som helst om kommende produkter, og vi må ikke lukke folk ind uden ekstraordinære tilladelser. Så nogle andre end rundt, Jonas? Det eneste, jeg vidste om Grundfos, da jeg startede, det var, at de lavede pumper. Cirkulationspumper. Thomas, har du lige tid et øjeblik? Ja, selvfølgelig. Der er en kreds, jeg ikke helt forstår. Hvad er der for et ord, du er i? Altså, dag ved jeg, at Grundfos er en af Danmarks største virksomheder på næsten 5.000 ansatte her i Bergenbro. Altså, de opgaver, jeg arbejder her på Grundfos, er i udviklingen, hvor jeg får lov til at teste på næsten færdige produkter og får lov til at lave prototyper til senere brug. Altså, det bedste projekt er nok det, jeg er på lige nu, hvor jeg får lov til at arbejde med vores kinesiske ven Robro. I just come to check up the box was working that I made for you. Yeah. Hvor jeg får lov til at lave rigtig, rigtig mange prototyper for ham og rigtig mange nye spændende ting, lærerige ting. I have another request, maybe this one? Altså det giver for mig, at jeg er med i relevante opgaver, hvor som er nødvendige for virksomheden, det er jo, at jeg føler mig respekteret og værdsat, fordi jeg har en vigtig funktion i virksomheden. There's something missing, it looks like. Oh yeah. Vi er fire lærlinge her i afdelingen, og vi sidder fire forskellige steder. Det eneste tidspunkt, vi sådan ser hinanden, det er i pauserne. Har du snakket med Gitte med for det der at lave færdig? Ja. Altså, mit forhold til mine kollegaer er stærkest ved dem, jeg sidder sammen med. Jeg kan godt mærke, at jeg arbejder i en international virksomhed. Blandt andet, når jeg arbejder for Robro. Og sidste år, der var jeg udstationeret til Ungarn for at hjælpe med at opstarte en produktionslinje. Min rejse til Ungarn var meget udfordrende, mest på den personlige side, fordi jeg var alene i Ungarn og skulle til at forholde mig til en hel masse andre ting, blandt andet også bare kulturen. På den måde der udvikler jeg meget personligt. Jeg synes, det er fedt, at det der med, at man skifter mellem et år på virksomhed og et år på gymnasiet, og det giver en variation, som man ikke begynder at kede sig det ene sted. Det, jeg er blevet mest overrasket af her på Grundfos, det er, at selvom så stor virksomhed, har vi ufattelig stor frihed. Det vil sige, at vi kan møde stort set, når det passer os, bare vi er i den tid, vi skal være her. Og så får vi stillet alt det udstyr til rådighed, som vi har brug for. Jeg er knap 2,5 år inde i min læretid, og jeg er meget glad for mit valg. Jeg føler, at kombinationen mellem lærlinger og gymnasiel uddannelse er det helt rigtige for mig. Derfor glæder jeg mig til at komme videre, når jeg efter mine 5,5 år hos Grundfos vil læse ingeniør. Og hvem ved, måske kommer det også i fremtiden til at handle om vand.